Morret op. Jorden, eller hvad hedder det? Det går virkelig dårligt. Hej, velkommen til Debbe TV episode 2. I dag skal vi snakke om det her med at have det svært. Jeg har lige akkurat taget den her pæne jakke på, og den her pæne halskæde med Afrika, og en pæn gul bluse på. Men i virkeligheden, der har jeg det sådan her. Jeg har haft sådan lidt træls dag i dag, og det er ikke altid, jeg lige ved, hvad det er, der gør, at det er træls. Men det er sådan, jeg ved ikke, om du kender det. Du har garanteret aldrig nogensinde prøvet det før. Men jeg har prøvet det et par gange før. Mange gange før. Og det kommer nok til at ske igen. Der kommer de der tanker, hvor man tænker, jeg duer jo heller ikke til noget, og det, jeg er i gang med, det lykkedes ikke. Og hvad nu, hvis der ikke er nogen, der tror på mig? Og hvis man er sådan, der har virksomhed, ligesom jeg har, så der er jo ikke nogen, der vil købe mine produkter. Der er jo ikke nogen, der synes, at det, jeg siger, i virkeligheden er spændende. Og jeg kunne garanteret blive ved i rigtig lang tid, fordi det er lige præcis den slags tanker, jeg har haft i dag. Så er det, at vi nogle gange ryger i den her selvindviklingsfælde. Det, der engang imellem kan være udfordringen ved at være selvudviklingstype, det er, at vi glemmer, at vi er født med evnen til at være vrede, evnen til at være frustreret, evnen til at være ked af det. Og det er lidt som om, selvudviklingstyper, så skal vi holde op med at føle alle de der skamme, du må ikke være sur, du må ikke være vred, du må ikke råbe. Og problemet er, at når vi lukker ned for det og fjerner os fra det, så forhindrer vi os i at få, i mangel af bedre ord, en udløsning. Det er præcis ligesom efter du ved, i flere dage, jorden har bare været tung, og alt er klistret, og det er ulækkert, og og når der så kommer, bang, det der torden og lyn og himlen og hav er i bevægelse. Og når vi så er ude og går en tur i den der, man kan ikke sætte ord på, hvor rart og frit og fantastisk det føles at være ude i naturen, eller bare ude og gå en tur midt i København, når der har været tordenvejr. Alt er renset. Præcis det samme, der sker med vores celler, når vi tillader os at gå all in. Maksimer det. Hvis du går og er lidt trist, så sæt en film på, hvor du bliver endnu mere trist. Jo hurtigere du kan få dig selv ind til, frem til den der forløsning, den her frihed, hvor du har givet dig selv lov til bare at synes, alt er noget fucker. Det samme med kederlighed. Læg dig i fosterstilling. All in. Det virker totalt modsat og totalt ulogisk, men jeg svæver. Lige så snart, at du går all in, så varer det ikke særlig langt. Gå nu all in. Nu har jeg vist også understreget det nok. Jeg glæder mig til at læse din kommentar. Jeg glæder mig til at høre, hvordan du selv har erfaring med, at når du går all in, og når du bare giver det plads, i stedet for at dømme det ude, hvordan det så bringer dig hurtigere til forløsning. Ha' en fantastisk dag. Jeg tager min krone på, og så vil jeg ud og shine i verden, og så kan det godt være, at jeg skulle hoppe i den anden jakke igen. Tada! Vi ses til Debbe TV i næste uge. Jeg glæder mig rigtig meget til at dele den næste video med dig. Vi tales ved. Hej! Ses ligesom, jeg er allerede meget bedre humør at lave den her video. nu kan jeg slet ikke være sur. Det var da satans.